dag, der er jeg på tur ude med en fra min klub, som hedder Medi. Og han er super dygtig til sådan noget havrefiskeri. Han har fået nylig fanget sådan en havre på 4 km havre her. Så når han spurgte ham, om jeg ville med ud, så blev jeg bare nødt til at sige ja. Hvor de kommer i roen, når du fisker her eller på Gudsland? Nå, men altså, jeg elsker at fiske. Og så gennem fiskeskolen jo, så jeg har altid fisket hele mit liv, men så begyndte jeg i fiskeskolen, og så viste de mig den her plads her. Jeg bor jo tæt på, så tænkte jeg, så begyndte jeg lige pludselig at fiske meget her. Fordi jeg selv synes, fordi der er en lille menneske, at de kommer her, fordi de vil gerne komme fra en fisk. Ja. Men jeg tænker, hvis du kommer her, fordi du vil hive i dag. Ja, lige præcis. Ja. Med den måde, man kan fange bedre fiske i sig. Ja. Hvis jeg kommer her, det ligger mig, hvis jeg fanger, jeg er gillet. Hvis jeg fanger en ting, jeg også gillet. Ja, det er det samme med mig. Yep. Det er altid dejligt at få frisk luft. Ja, præcis. Solen skinner og... Det er meget vigtigt. Det er mine mennesker, der kommer her og kaster her og kaster der meget hurtigt. Mm. Fordi de vil gerne rigtig hurtigt. Rigtig hurtigt, de vil gerne gå op og tage det hele over. Ja. Men man skal, hvis du fisker, måske du fanger noget. Men hvis du fisker stille og roligt, og du kommer en gang op på vandet, og går en gang i dub, måske nul gang i fiskerne, de kommer op og tager dine spinner, nul gang i dub, de tager dine spinner. Ja. Hvis man fisker stille og roligt, altid man har mere chance, end det ene fisker. To gange her, og går hurtigt, to gange, ja, og går to gange. Ja, okay. Jeg er en, for eksempel, hvis jeg kommer her, jeg kaster tre gange, eller fire gange, den her tid. Tre gange, eller fire gange, den her tid. Ja. Så bagefter jeg skifter. Ja. Er en lille en. Det er godt, vi har nu. Ja. Ej, så stor er den heller ikke. Men... Nej, det er en lille en. Skal vi finde et... jeg tror... det er lidt svært. Nej, det behøver jeg ikke. Bare stille og roligt. Ja, den er flot, den der. Den er virkelig flot. Ja, den skal være træt fast. Ja. Ikke skunde det, bare vind. Ja. Ja. Han er godt nok flot. Ja. Ej, jeg finder mig ikke. Jeg finder mig med GoPro, ja. Så jeg kan sende det der. Det ligner næsten en vækker. Det er det. Pas på. Hold op, den er flot. Dejlig lille dag. Det er en video. Så, super. Det er sådan, hvordan... Jeg lægger med, så jeg lægger den. Okay, det er godt. Jeg filmer stadig, hvis det er så. Ja, super. Sådan der, fedt. Fitter. Så fik det lige en pote her i hans skor. Jeg har fundet en af dem, jeg har set i går. En af dem i hvert fald. Men den ene har springet op ur. Det var en stor havregal, jeg har set. Ja. Den skal vi have senere. Den skal vi have. Den skal vi få ud. Ja. Ja. Der var, nu har Mette med en havre på lige det. Jeg har lige mistet en havre lige her. Og i mellemtiden så får han en på. Er det samme stolt som den anden? Er det den anden? Okay. Pas på, den kan nemt ryge i dig. Svær. Bare træk den her op, hvis du kan det. Prøv lige at se, om jeg kan få øje. Se, hvor stor den er. Flot kast egentlig. Ja. Den er lille igen. Ja. Det er stolt. Er flot den der. Ja. Hold op, man flot. Men det er vigtigt. Nu man fanger noget, og jeg skal ikke skunde sig, ikke? Ja. Så hold fisken stille og roligt, den bliver træt. Så ja. Bagefter, du kan tage den her. Hvis den selv er god, så den kan ikke have fordi... Skal lige...
kan ikke se, den er okay blank ud. Vi kan da prøve at få den her op, så kan vi have lidt mere ro på den, hvis der, eller? Har du den? En stor fisk.